Nogle kvinder synes, de mærker knibet bedst, når de ligger på siden. Læg dig om på siden og læg en finger uden på trusserne, lige der, hvor du kan mærke din endetarmsåbning. Mærk, at endetarmsåbningen bliver lukket lidt sammen, når du kniber. Bagdelen skal slappe helt af. Kom med. Knib. Hold fast i knibet og slap af igen. Du kan vælge at blive liggende på siden med fingeren uden på trusserne, eller du kan rulle tilbage på ryggen. Nu skal du holde knib i 5 sekunder ad gang. Hvis du ikke helt kan holde knibet 5 sekunder, skal du bare holde det så længe du kan. Husk, at det er en meget lille bevægelse, og du kun skal mærke det ved endetarmsåbningen. Træk vejret ind, og ud igen, og kom med. Knib, hold fast i knibet. 3, 4, 5, og slap af igen. Hold en lille pause, og gør dig klar til at knibe igen. Kom med. Knib, hold fast. 3, 4, 5, og slap af. Husk, at du skal slappe af i maven, og i bagdelen, og i lårene, mens du kniber. Kom med igen. Knib. 2, 3, 4, 5, og slap af. Husk også, at du kun skal mærke knibet ved endetarmsåbningen. Man skal ikke kunne se, at du kniber uden på tøjet. Kom igen. Knib. Hold fast i det knib. 3, 4, 5, og slap af. Kan du få lidt hurtigere fat i knibet nu? Så er det kun godt. Prøv igen. Knib. 2, 3, 4, 5, og slap af. Det var rigtig fint.